Spille lidt, hvor jeg har fat i. Så jeg skal jo hele tiden bruge hænderne til noget andet her. Er det ikke også meget fedt at få benene op sådan her? Jo. Det, som var grænseoverskridende i den scene, det var egentlig ikke så meget sådan noget med at skulle fake en voldtægt og have reddet sin kjole op og sådan noget. Det var egentlig mere det der med, at jeg var helt vildt bange for at gøre skade på ham. Fordi at, og sådan, altså selv efter vi havde optaget scenen, så sagde han, at men du kunne godt have slået hårdere og sådan noget. Og jeg følte jo bare sådan, at altså... Så det var det, som jeg synes var mest grænseoverskridende, det der med sådan, at jeg skal slå, men jeg må ikke rigtig slå og sådan noget. Og jeg har aldrig prøvet sådan noget stunt og sådan noget. Så det var igen en af de der ting, hvor man er sådan lidt som kunstner tænker sådan, jeg håber ikke, det er så dårligt ud, jeg håber ikke, det er så dumt ud. Jeg ligner sådan en lille hamster, der sådan... Det skulle gerne se sådan en lille smule badass ud, ikke? Fordi hun skulle ligesom sådan overvinde ham. Jeg tænker, hvad hvis du skal voldtage, så skal du gøre det sådan der, ikke? Og så sådan der, ikke? Hvis du ligesom holder hende nede, eller så hun ikke... Du kæmper imod med arme og ben, ikke? Så hvornår de rifter kommer? Så det var mere, hvis de var herovre, så ville jeg bare lige... De var her. De var her. Jamen, de gik den vej der, så... Ja, ved du hvad, de går. Det er low budget, baby. Det gik meget væk. Fucking ligegyldigt. Let's go! Nu! Og det var også udfordrende for mig, fordi at der skulle jeg virkelig spille panisk, og jeg skulle virkelig være bange for den her hånd, ikke? Den tog vi også lige et par gange, fordi det var rigtig svært lige at komme ind i det. Og virkelig finde den der angste følelse frem, ikke? Især fordi du faktisk sidder inde i en sauna med et helt filmhold, og du ved, at altså, man skal ligesom lige ind i det, ikke? Så den blev vi også nødt til at tage et par gange, før at Suhail lige præcis fik det frem i mig, som han gerne ville have. Det er sindssygt spændende. Og så har det også, selvfølgelig også været hårdt, fordi Suhail, han har, hvad skal man sige, han har både været god ved os, men også hård. Han har ligesom sagt til os, at vi skal, den måde, hvor skal vi stå hen, og hvordan skal vi sige det. Altså, der var nogle ting, hvor vi skulle tage dem om og op. Og det kunne godt være sådan lidt irriterende nogle gange, fordi man tænker sådan, jamen, den var der. Men den var der ikke i hans øjne. Han vil gerne se den perfekte. Så. Værsgo. Stop. Læg dig ned igen hurtigt. Husk, at kniven skal lige op i det rigtige. Er du klar igen? Vi skal lige have ham op og... Prøv lige at komme op og vise kniven. Der. Gør du? Lad den bare lidt der. Og bare blive siddende op. Tag kniven ned.